Jeg hedder Christian Riber, og jeg er indehaver af Brønderslev Caravan og Trailer Center her i Brønderslev. Firmaet her det er startet i 1982 af mine forældre, og så har jeg overtaget i 2007. Vi lever af at sælge campingvogn, alt til campisterne og også til de kørende, der kører med campingvogn og autocamper, og vi har også rigtig mange, der ligger fast. Gennem årene så har vi udviklet os til at være et lokalt firma, som er både nationalt og internationalt. Det vil sige, at vi har selvfølgelig kunder i hele landet. Vi både leverer og servicerer campingvogn og autocamper på Sjælland, Fyn, Sønderland, over det hele. Vi har ikke nogen begrænsninger. Vi forsøger altid at møde vores kunder i øjenhøjde. Vi har forståelse for, hvad det er, de spørger om, fordi vi selv er campister. Os, der går her i butikken, har haft camping ind på livet det meste af vores liv selv. Vi er selv engageret i både vores arbejde og også i det at campere. Jeg hedder Morten Sterup Nielsen, og jeg er sælger her ved Brønderslev Caravan. Det med at være sælger i sådan en campingforretning, det er fantastisk, fordi jeg er også selv campist og har været det i mange år. Ens arbejde, det er også en fritidsaktivitet. Jeg elsker camping. Kom afsted med vognen, kom ud og møde vores kunder, få en god snak om camping og det udstyr, men på et tidspunkt har solgt, og i det hele taget bare, jamen altså, man møder nogle dejlige mennesker. Mit navn det er Günther Pedersen, og jeg er værkfører her ved Brønderslev Caravan Center. Når vi får en campingvogn ind, så lægger vi stor vægt på, at kunden får oplevelsen af, at det er lavet, som det skal, og helst første gang, når vi får vognen tilbage. Vi laver faktisk alt på campingvognen. Lige fra klargøringen til, hvis kunderne har en skade på den, eller de skal montere noget ekstra udstyr, såsom mure, aircondition. Ja, vi kan faktisk lave alt fra bunden af på campingvognen.